Phong og Niels og jeg har forberedt aftens program, og vi har set meget frem til det, og jeg har bare hørt lidt heroverfra, at I er spændte på jer. Og det skulle ellers hilse at sige, at det er vi også. I think we will first do a tune, our own chorus tune. Just a kind of welcome tune. Okay? Sådan hvor I nu er. Men nu har vi jo en Chinese expert, som måske vil hjælpe jer. Så so DJ almost. Yes. Ju. Okay, so CHU i Zhujian. CHU. Det er mere som DJU. Zhujian. Ja. Vi kører. 1, 2. Tre gange til. Jeg vil bare sige tak til, nu kan jeg ikke sådan, jeg prøver at kigge rundt, men sige tak til hver enkelt af jer. Det var meget smukt, at I kom herude til Holmen, hvor vi lever lidt vores eget liv. Og vi skal huske på, at vi skal ud til der, hvor I bor. Så det er jo os, der skal lære noget af jer.